de to ordentlige tologer. Yeah. I ved det. I skal ikke benægte. I gør det alle sammen. Original James Brown stil. Jeg kigger på fugle. Hvorfor ikke, hvorfor ikke? Når de sidder på min hæk. Jeg kigger på fugle. Hvorfor ikke, hvorfor ikke? Måske om lidt er de væk. Jeg kigger på fugle. Mest torsdag, mest fredag, mest lørdag. Og jeg siger, hvorfor ikke, hvorfor ikke? Måske om lidt er de væk.